Du får en dans. Hej så. Hej. Der var Jean. Ham kender jeg også. Hvad så? Hvem sagde det der? Det var Jeppe. Hej Marker. Marker, du bliver ikke usynlig ved at lukke øjnene. Hallo. Og har vi Jensen. Hey, hvorfor er det, du filmer hele tiden, mand? Det er sjovt. Ja, rigtig sjovt. Skal du bare se vores dans? Skal vi se vores dans, Diller? Men det kører vi fandme hjem, Jan. Hvad helvede? Hej Andersson, mand. Det er ham der. Det er en gammel elev. Vi holder gamle elevfest. Gammel fætter i dag. Hvad så? Går det godt? Ja. Hvad fanden der var ind til der? Hansen? Jeg hedder Nicolaj. Nej, det er Nymark for helvede. Ja, undskyld. Det er lang tid siden jo. Skal vi lige have en kop kaffe, eller hvad? Skal du have et lift hjem? Det er løgn. Ikke kørekort. Det er ikke vores, der kører, Ivan. Vi skulle da lort elle, spise squeeze. Nej, det er så federe. Hvad? Det larmer. Jamen, jeg ved ikke, hvad I er gang i.